Det er Susanne, og jeg har lavet en reklame på Smykkeforum og vise hende, hvordan jeg laver mine wire-wrappede hjerter, som ser nogenlunde sådan her ud. Og det jeg starter med at gøre, det er, at jeg klipper et stykke tråd, som godt må virke lidt langt. Men jeg kan se, at det stykke jeg har her, det har en træls hak heroppe, som jeg ikke lige umiddelbart kan rette ud, fordi at kobbertråden er så tyk. Ellers så kan man gøre det, at man tager 2 ting og bare hiver rigtig hurtigt hver ende. Det kan jeg ikke gøre, når den er så tyk. Så jeg er nødt til at klippe et stykke af. Og når jeg skal klippe det stykke, så er det, jeg skal være opmærksom på, det er, at jeg bruger den flade side af min skævbidertang til at klippe ind mod det stykke, jeg skal bruge bagefter. Og det gør jeg, fordi ellers vil jeg få en træls spids. Desværre ikke rigtig kan se. Men altså får man en rigtig træls spids her, som man kan få til at stikke og skære sig på, når deres smøde er færdig. Så hvis man ikke har gjort det fra starten af, så kan man lige tage sin tang og klippe i begge ender. Med den flade side indad mod tråden. Det næste man gør, det er, at man tager tråden og lægger ind mellem sine fingre sådan her. Og man bukker, sådan at tråden bliver delt sådan cirka på midten. Så har du et fint U. Det U, det tager du så imellem dine hænder og klemmer ud endnu mindre. Det skal ende med at være helt tæt samlet som først det, og så bagefter så bruger vi en bladtang eller barbeltmålspeis. Det er hvad jeg har, så derfor bruger jeg dem, men en bladtang kan sagtens gøre det. Hvorefter man så tager fat her og klemmer godt sammen. Nu må ikke være helt tæt, men næsten. Så har man sådan en håndhånd, som man så tager og hiver fra hinanden igen. Det vi har lavet nu, det er spidsen i bunden. Sådan. Og hvis jeg vil have et hjerte, der er ens på begge sider, så vil jeg nu tage en lineal af en art. Der er en på den her skydelag, jeg lige havde i nærheden. Og så vil jeg måle, at der er lige lang fra spids til spids på begge sider. Og hvis ikke der er det, så vil jeg så måle og klippe til, sådan at de er lige lange. Det betyder ikke så meget for mig lige nu, fordi jeg er bare ved at lave en lille demonstration. Og det næste jeg skal bruge, det er min båndtang. Så det jeg skal til nu, det er jeg skal til at lave skruen på hjertet. Altså dem her. Og det man er ude efter, det er at få en pæn rund kant. Fordi der er tit, hvis man ikke lige tænker over, så får man nogle grimme hakker, som man ikke er interesseret i. Men det man skal gøre, når man skal starte med sådan en rund bue, det er, at man skal have fat så langt ud som overhovedet muligt med sin fladtang. Sådan at der ikke er noget, der stikker op over her. Det skal være fladt eller lige lidt under. Så tager jeg kobbertråden, ikke tangen, og drejer med rundt. Skal jeg lige holde rigtig godt fast med tangen på, så smutter den fra dig. Og drejer rundt. Så kan jeg godt se nu, at det herinde det er alt for stort i forhold til den her. Så nu hvor jeg har fået lavet den pæne runde cirkel her, runde bue, så kan jeg tage min tang og stille og roligt, ikke noget med at have for travlt. Så tager man fat igen, helt ind, så der ikke er noget, der stikker ud på den modsatte side af tangen. Og laver den her spiral lidt mindre. Og så kom den til at se sådan. Jeg ved godt, at den ikke helt er der endnu, men det kommer lidt senere. Så tager man og gør akkurat det samme på den anden side. Igen, det er tråden, jeg drejer rundt, ikke tangen. Ikke før jeg har lavet den første runde bue, så kan jeg godt bruge tangen ligesom til at hjælpe. Men så har jeg det her. Så bruger jeg igen tangen til at lave den inderste spiral her lidt mindre. Der kan man ellers sidde og nørkle lidt mere og gøre den ens. Igen, det er ikke det, der er så vigtigt lige nu. Sådan der. Så har jeg allerede sådan et hjerte. Det man så kan gøre, hvis der er, at man skal bruge det til wire wrapping og ikke som et vedhæng,
det er, at man skal bruge en hård genstand uden hakker eller ridser, som kan smitte af i koggeret. Men den her, det er fra en pladesmed. Det er meget, meget billigere end at købe det via smedeforretninger. Godt nok er den også stor og tung med rundt over, men jeg synes, det er praktisk. Så det man gør, det er, at man lægger hjertet på. Her. Og når man skal så gøre den hård, så bruger man en hammer. Det gør, at koggeret det bliver mere stift. Så starter man fra spidsen og arbejder sig op. Simpelthen. Og det gør man så indtil det er tilpas hårdt. Nu vil jeg ikke larme for meget, og det bruger også en masse tid. Så når det er gjort, så bliver den lidt mere stiv. Så kan man lige trække den lidt fra hinanden. Sådan der. Og bruge sine fingre, hvor man lægger hele spiralen ind i tommeltotten. Og døver lidt med fingeren. Så har man lige pludselig lidt anderledes. Så kan man gøre på den anden side. Spiralen ind i tommeltotten. Og så synes jeg, at den blev lige skæv nok, så tager jeg min rumtag. Og det kan man også gøre, selvom den er blevet hård. Det er bare lidt mere hårdt at dreje. Sådan her. Sådan laver jeg typisk mine hjerter, når jeg laver wire wrapping. Håber du kan bruge det. Og håber der eventuelt også er andre, der kan bruge det, fordi det var lidt sjovt at lave sådan en video. Kan I have en rigtig god weekend. Så hej hej.